kampe på udebane. Nødfald deres udebaneform, som er horribel, det siger sig selv. 6 kampe på udebane. Og den er god. Over mod Momo Fania Touré. Kan udfordre ind på Mikkel Andersen. Det gør han godt, Momo Fania Touré. Så scorer han. Super mål det der. Lige en step over for... Han vil mere, Momo Fania Touré. Han er on fire. Ud og udfordrer igen på Mikkel Andersen selvfølgelig. Det gik så fint sidst. Det der, det er en god bold ind. Den skal han bare tro på, Lucas Arne. Til baglinjen, ind imod Valon Yuti, der samler skrællet op. Imens man har den her kamp kørende også, kan der kun råde til Brøndby FC København. Men ham her skal man altså blive hængende for at se, for han er i rigtig spilhumør, Momo Fania Touré. Var også dengang som kantspiller. Nu ligger han altså inde i maskinrummet i sin ældre dag, ja, uden at han er gammel, 30 år gammel. Han kan sagtens fortsætte i nogle år endnu. Måske mistet lidt af farten. Og så... Mikkel Andersen lige ind og sætte. Det er de også i færd med at gøre nu. Så de er trænet i at forsvare og afvise. Det gør Momo Fania Touré fornemt her. Men Stork har kun lukket 18 mål ind, hvor Prytz har lukket 25 ind. Så det er selvfølgelig forskellen. Lige her. De har nogle profiler, som de har svært ved at undvære, og der er Mathias Gert selvfølgelig en af dem. Super vigtig. Momo Fania Touré sat i scene igen. Momo. Øj, det går ind, det går ind, det går ind. Det er Lucas Hahn, der bringer den det sidste stykke ind. Og der er ikke... Han er flyvende i dag, Momo Fania Touré. Stor forskel på at gå ud i 2-0 ned og så lige præcis få det boost fra et mål og gå til pause på. Men det kan også være, at de skal have et mål mere imod i stedet for, eller hvad, Momo Fania Touré. Palm. Lucas Hahn. Løfter den tilbage ind imod Mungsgaard. Palm, han var der også. Ja, der bliver investeret godt. Der fremad Amager. Kommer med frem med. Men det er fedt. Fede trænerprofiler, vi har i Nordic Bet Ligaen. Oi, Mungsgaard vipper den her ud til Momo Fania Touré. Kampen spiller indtil videre. Han prøver det hele af nu. Bøjsen ligger den fint op på Mungsgaard. Mungsgaard drejer af på Iris. Og så er det med at give bolden i fødderne på ham her. Er der flere step-overs? Ja, det er der da. Momo Fania Touré kommer forbi. Mikkel Andersen ved det. Igen. Har de et højt niveau. Lucas Arne til gengæld. De hjørnespark, han har sparket i dag, de har været ekstremt lavt niveau. Det der, det var en af dem. Det havde han også det job at skulle gøre i Superligaen for Sønderjyske. Er jo kun på leje. Kjærk forsøg. Det er godt pres af Momo. Tæt på Haren bliver sat op. Gert mister den. Godt spillet ud der, småspil mellem Palm og Mungsgaard. Så er det Momo Fania Touré over for Iris. God takling af Iris.
Lucas Hahn og Momo Fagnatore. Marcus Bay ind i stedet for Hahn.